Hej og velkommen til en ny dag. Klokken er lige nu 2:30 eller sådan noget. Vi starter vloggen lidt sent ud, fordi vi ikke rigtig sådan kan lave det helt store, fordi at vi ikke har nogen bil. Vi venter på, at Ronny Steffer kommer hjem, så vi kan låne bilen. Vi ved ikke, hvad der kommer til at ske i dag. Det er ikke skide godt. Det blæser også lidt. Men nu må vi se. Jeg har ligget derovre såret. Det var sygt hyggeligt. Sygt dejligt. Så ja, jeg tænker bare at opdatere, når jeg ved, hvad vi skal. Vi skal til at spille noget krokket åbenbart. Det er 100 år siden, jeg spillede. Jeg tror, det er i hvert fald 6-7 år siden, jeg har prøvet det. Så det bliver meget sjovt. Vi er lige i gang med at stille banen op her, så det skal nok blive sjovt. Jeg ved ikke, om I kan se det, men banen går helt vejen rundt om der, så rundt om teltet. Og så herhen, det bliver altså noget hardcore noget. Og ja, den skal jeg nok tage. Ah, Randy! Ja, du er godt med. Nå, han vandt sgu. Det var lidt svært, jeg lige troede, han var lidt bedre, end jeg troede. Så nu prøver vi lige at lave runde 2 her. Nå, Ronny han vandt sgu igen, det er svin. Jeg var sgu tæt på at tage ham, men så vandt han lige til sidst desværre. Men vi tager starten ned til et fedt sted, som Ronny kender, som skulle være ret nice og ret chill. Og så har vi planer om også at smutte ud og bade igen. Fordi der skulle være rimelig store bølger, fordi det blæser rigtig meget i dag. Så det skal nok blive sjovt og farligt. Så det er nogenlunde det, der er planerne. Drukner vi i dag? Det går galt i dag. Nu dør vi. Vi dør i dag. Så det er vores planer. Så har vi lige gået en lille tur, bare for hyggens skyld, og lige lavet lidt billeder osv. Nu der skal vi ned til stranden, hvor vi tænker, at vi gerne vil bade, fordi der er gode bølger, og det er dejligt, det er friskende. Og ja, så synes vi også, det er sjovt. Vi planer om også at lave mad derude, så vi tager hen og handler, og vi planer om at købe nogle bøffer, og så lige hakke det ud, og så købe nogle de der madpandekager der, og så lave det sådan lidt mexicansk. Og husk nu også at tjekke Ronnys kanal ud, fordi han dailyblogger næsten, og ja, laver nogle fede ting og sådan noget, så der vil være link herop i kort noget, hvor hen det nu er. Og så gå ind og tjekke ham ud, det vil være sindssygt nice. It's killing me, and I don't believe, still believe, give me a sign, give me baby one more time. Så er vi kommet herud, og ja, det er sgu meget lækkert. Det blæser en del, så vi håber, vi kan få gang i svinet. Vi har bare sådan en engangsgrill med, og så har vi nogle af de der tændingsklodser der. Så det burde nok gå. Så er der fandme mad, du. Det ser sgu meget lækkert ud. Det er forholdsvis sundt. Det er faktisk rigtig sundt. Og det er også fuldkornspandekager, så det er bare lækkert. Så har vi siddet og fået noget mad, og det var sindssygt lækkert. Det var altså en god opskrift, og sindssygt sundt, fordi der er både grøntsager, der er kylling, og det mætter godt, og der er pandekager. Pandekager, jeg ved ikke, hvor meget vi er federe, men det var fuldkorn. Så nu skal vi egentlig bare så smutte hjem af. Vi er sindssygt trætte, åbenbart. Jeg ved ikke, vi er fuldstændig smadret i dag, så vi laver ikke det helt store i dag. Men vi skal hjem, og så regner vi ved at se noget film, bare for at chill og runde aften af. Så det er nogenlunde det, der kommer til at ske.
Yes, vi kom hjem nu, og vi kom skal gå ud og bade, fordi det var simpelthen for koldt. Vi frøs allerede, og vi sad med jakker på og sådan noget. Det var sindssygt meget vind derude. Og det blæser også rigtig meget bare her. Så det trækker op til storm. Men nu tror jeg, vi bare skal chille. Måske se en film eller noget andet lækkert. Og så bare, ja, så måske også lidt småredigere og så videre. Så det er det, der kommer til at ske. Nå, folkens, jeg tror, jeg vil runde vloggen af nu. Der kommer ikke til at ske mere. Vi fik sgu ikke set film, fordi det blæser for meget, og min computer kan ikke spille højt nok til det, fordi det blæser sindssygt meget udenfor. Så jeg vil runde vloggen af nu. Jeg har ikke anet, hvor langt den er blevet. Jeg håber selvfølgelig, at jeg nyt den. Der er ikke sket det sådan helt store i dag, men vi har været sindssygt træt begge to. Jeg ved ikke, hvorfor. Men sådan er det. I morgen, der tager jeg hjem, og jeg skal i hvert fald få trænet i morgen, så det kan jeg glæde til. Så vi ses. Hej.